Er den skæv? Lidt. What is happening? Altså, jeg ved ikke, om du har regnet med, at jeg er lige så lav som dig. Men jeg har altså fået den laveste stol. Okay, vi bytter plads. Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. I dag har Louise B. med. Vi skal simpelthen starte en ny serie på vores begges kanaler. Vi tænker, vi sådan kalder det Restyler et eller andet. Og så i dag bliver det simpelthen et tilbagekig på vores gala-outfits. Det er jo så lidt spændende, kan man sige. Som vi skal restyle. Her er i navnet. Altså, har man bedre navneidéer, så er inboxen åben. I skal bare til. Altså sådan, hvad havde man gjort i dag? Det er sådan lidt det, vi gerne vil prøve at tage op i den her video. Fordi jeg kan virkelig huske, hvordan folk kiggede på kjoler i ugevis. Og ja, folk... måneder. Ja, nej, det var jo faktisk måneder. Folk bestilte jo 10 kjoler hjem, og det var helt, altså sådan, det var voldsomt, synes jeg. Og jeg var også selv helt stresset. Og også bare sådan... Det er en mega dyr affære også. Hvad meget tror du, du gav for dit outfit? Kan du huske det? Jamen, mit var... Altså, jeg kørte den faktisk vildt billigt, fordi... Eller, og det kan vi godt se om lidt. Altså, jeg købte jo en kjole fra Nelly. Så den har nok ikke kostet mere end et par hundrede. Og så, men så fik jeg lagt den op, fordi den var alt for lang. Custom made. Ja, så den sad jo lige som den skulle. Mm. Jamen, det glæder mig til at se. Ja, det er jo så lidt spændende, kan man sige. Ja. Så jeg kom ikke af med meget, men det ved jeg da, at andre gjorde. Og skoene tror jeg faktisk, jeg havde i forvejen og sådan noget. Så det var ikke så sådan... Sådan. Jeg husker det som om, at jeg købte alt nyt. Ja, og det tror jeg, der er rigtig mange, der gør. Fordi man bare tænker, nu skal jeg have gala-outfittet over Malle, og så går man bare ud og spenderer alle. Og man kan jo godt finde gala-outfittet over Malle, uden man skal bruge en formue. Eller det kan man nemlig. Skal ud og købe nyt, eller købe 10 forskellige kjoler. Altså, jeg var sådan en. Jamen, præcis. Så vi er altså teamet op med Thijs i dag, som er vores Y second hand app. Altså, jeg bruger den så meget. Jeg sælger ud, og jeg sidder og kigger derinde, om jeg skal købe ting. Så I kan tjekke vores liste ud inde på Thijs, hvor der er en masse gala items. Den kan I tjekke ud. Der er link i beskrivelsen. Download Thijs, hvis I ikke har det. Ja, ja. Ej, men altså, så skal man også komme i gang. Har man ikke Thijs nu, så... så har det bare været nu. Ej, men jeg glæder mig til, at vi skal se på dit outfit. Så du har taget et godt screenshot til mig. Og så over på min video og på min kanal. Ja. Og subscribe, damer og herrer. Så kigger vi så på mit gale outfit. Og så skal vi ligesom restyle det. Så det vi gør om det der, at vi hopper hver for sig. Mm. Skal vi fandme ikke snakke til hinanden. Nej, så skal vi lige være i vores styling zone. Ja, og så kommer der Thomas Blachman ud i mig med dit outfit, og jeg siger, det er ikke godt nok, og det skulle vi have gjort anderledes. Ja. Og så ser vi, hvad vi selv vil gøre for at skulle restyle Emilie i 2022. Og selvfølgelig sammen på Lues kanal med hendes outfit. Ja, hvis nu jeg som jeg også glæder mig til at se. Okay, skal jeg bare vise det? Det er sådan noget, jeg får det vildt akavet over. Nej, du har lige selv sagt, det ikke er slemt. Nej, det er ikke slemt. 3, 2, 1. Nå, hvor er det sød. Jeg kan få det. Men det havde jeg slet ikke gættet, du ville have på det her. You're so cute. Men ja, vi skal lige gøre noget ved det her. Der er mange ting, der er galt. Vi restyler det. Ja, den trænger til en, altså sådan aldrig nogensinde, om jeg havde gjort det her i dag. Vi ses om mange timer. Nu, det kræver meget arbejde, det her. Vi må hellere lægge en taktik. Altså, min taktik lige nu er... Hun må ikke gøre, hvad jeg siger, så vi visker lige lidt. Jeg skal søge på brands, som jeg tænker, Emilie godt vil gå i. Så jeg var inde og kigge på Rotate. Rigtig mange kjoler, men der var bare ikke noget, hvad jeg synes, sådan, det var lige det. Og nu er jeg på Ganni, og der er så mange flotte kjoler for Ganni, men jeg føler ikke, der er sådan... The one gala dress for Emily Malou. Noget jeg i hvert fald ved, jeg ville have gjort anderledes den dag i dag, det er, at jeg ville sådan... Jeg ville ønske, at der skete lidt mere. Altså, jeg synes, at mit outfit er lidt for sådan... plain. Så bare her og scroller lidt. Der var en ny taktik, og det virkede. Ja, jeg havde lige hørt lidt musik for at komme igennem den her oplevelse. Men jeg har fundet en kjole her, som er Thea sælger, som jeg synes er skidegod. Den er perfekt. Jeg liker den. Og så sætter det sammen, så Emilie kan se det om lidt. Jeg føler godt, jeg kunne have haft sådan en Bella Hadid hairstyle, hvis det var i dag. Jeg er på Pinterest for at finde det hår og makeup, jeg synes Emilie skal have til hendes restyling. Og det her var jeg faktisk overhovedet ikke i tvivl om. Jeg vidste lige præcis, hvad det skulle være. Så, der. Jeg er i den helt store taskejagt. Jeg har fundet den her, som er en taske, jeg rigtig gerne vil have. Og jeg tror, jeg har vel have den så meget, at jeg har fortalt Emilie om den. Og jeg mener også, hun har sagt, at hun også godt vil have den. Men jeg ved ikke, om det er, så den passer til outfittet. Men jeg har fået lyst til at vælge den her coach-taske, hvis jeg synes, den er så flot. Så jeg liker den lige. Så har jeg også gemt den her, hvis hun nu var lidt big spender. Jeg ved, hun hellere vil have den i sølv, men man kan ikke få alt, hvad man gerne vil have. Og jeg synes, den passer godt til min kjole. Jeg har også gemt den her kjole, for jeg følte, den her er meget Emilie-agtig. Men jeg er sgu gået med en anden, og jeg tænker, jeg gerne vil sige yes to the dress. Okay, nu føler jeg sådan, at jeg nogenlunde har fundet noget, jeg synes, der kunne være nice. Ja, så lad os se, hvad... Lu har fundet på, og så kommer jeg selvfølgelig også til at se, hvad jeg har fundet på. Okay, vi har simpelthen restylet
mit, mit gode gamle gala-outfit. Ja, start. Det synes eller jeg. Eller hvad? Eller vil du starte? Nej, du starter. Jeg synes, at... Jeg synes, du er sød. Ja, det er jo meget cute, men altså yeah. Sådan... Jeg har jo slet ikke stylet noget outfit. Hvis man skal tage det ud fra, ja, udelukkende styling, så har jeg slet ikke gjort noget. Nej, det er meget simpelt. Langærmet kjole. Øj, der bremser langt ned til beden. Det sidder bare. Og sorte stiletter. Altså sådan, der er ikke meget. Og hvor er min taske? Og sådan, mit hår er meget hverdagsagtigt. Det kan man ikke engang se her, men den sad sådan rigtig lækkert. Ja, ja, altså jeg synes, så... det er et flot outfit, men der er også noget, vi kan gøre. Jeg tror bare, at sådan, hvis det var i dag, så skulle kjolen have lidt mere detalje. Mm. Og sådan, der skulle være noget mere styling i outfittet. Så jeg har jo lavet et lille moodboard her. Oh, pretty! Jeg tænker sådan lidt, hvis det var Emily 2022, så skulle kjolen have sådan et lidt mere spændende materiale, eller hvad hedder sådan noget, en udskæring i ryggen, eller sådan et eller andet, der gjorde den lidt mere sådan unik og lidt mere... Mm. Og sådan stiletterne, dem... De ligger her. Dem har jeg stadig i dag. Altså, hvis man havde tænkt det ind i en restyling af outfit, så ville man jo virkelig være klog. Ja, dem her kunne faktisk gå til et gala-outfit igen. Nu ved jeg, jeg skal nok ikke lige til gala, men jeg skal forhåbentlig et eller andet festligt en dag. Så send mig en invite, hvis der sker noget spændende. Ja, hvis der er nogen, bare nogle af jer andre, der skal giftes eller et eller andet spændende, så bare skriv til os, vi kommer. Så havde jeg nok sådan sat mit hår op. Jeg kan jo godt lide at slikke det lidt tilbage. Det synes jeg er en skide god idé. Så det havde jeg nok gjort, og så måske nogle pæne øreringe i. Så generelt lidt mere. Men det var også sikkert, at du boede i Herning, det skal vi også tænke på. Ja. Nu er det i Copenhagen. Hvis det havde været i dag, så skulle den lige have lidt mere. Den skulle lige have en over armen. Jeg kan godt se, at det her med den her åbne ryg og bodycon. Og det her er jeg lidt ked af, for det har jeg glemt, da jeg sad og skulle finde. Også min nytårskjole faktisk, kom jeg lige til at tænke på, da jeg sad og kiggede på alt det her. Synes jeg bare, der var sindssygt god, fordi at sådan, jeg brugte den til nytår. Man kan bruge den til sommer, man kan bruge den til alt, føler jeg. Ja. Så den er jeg glad ved, og... Den kunne man faktisk have på sammen med dem her. Op med håret, så kører det. Selvom at der også er sådan de her lidt vilde detaljer, så synes jeg stadigvæk, at det sådan er meget tidsløst. Og det er nogle kjoler, man kan bruge mange gange. Nå, skal vi kigge på, på din restyling? Så jeg er lidt ked af, at jeg ikke har tænkt den samme kjole. Men til gengæld har jeg tænkt. Men det er da også meget fedt, vi måske har tænkt noget forskelligt. Jeg har taget udgangspunkt i de der sko. Jeg er rigtig glad for, at du stadigvæk har. Min gode gamle, ja, så jeg har haft... Jeg tror, det er min Valentino-kopi her. Jeg er vildt med den. Jeg har taget 2022 Emily Malou green dress. Okay. Og jeg kan godt se, at den her er jo så langt fra det, du har ligesom markeret. Og måske lidt ud af din comfort zone. Ja, det vil den være. Den har meget sådan udskæring og... Ja, det ved jeg faktisk. Men det er helt bevidst, fordi at den der anden, du har, den er jo helt op og vende op ved kravbenene. Og så synes jeg bare, at det kunne være godt til dig lige at show up som skin. Ja, ja, det er også pænt. Og jeg synes bare stadigvæk, den er så fin og feminin med de der bindebånd, der er og sådan noget. Så det er ikke fordi, den bliver for... Nej, nej. Altså, jeg tror ikke, den vil se for revealing ud på dig. Så kan I bare købe den grønne kjole hos Thea. Skønt, jeg endelig Emilie gør det. Og fordi det er en ekstra small, så det har jeg da også tilpasset til. Okay, så det er made for me, den her. Så skoene, de går jo igen. Og så har jeg taget en lille sort detalje, for jeg manglede også din taske på dit billede. Altså, hvor var den? Og så tænkte jeg, at du blev en expensive girl, så du skulle da selvfølgelig have en Saint Laurent clutch. Okay. Og jeg kan godt se, den er guld. Emilie er jo simpelthen den største sølvpige, at I'm næsten a silver girl. Kan se den helt over min lejlighed, ikke, når hun har sølvspørgerne på. Det skinner bare. I den perfekte verden havde den været sølv. Ja, på Thais er den guld, men det kan man altså også godt. Altså, jeg havde jo købt den med den guld, men nu er det selvfølgelig ikke mig, der handler om. Ja, men det er bare for at sige, I appreciate ja. På den her specielle gala-aften, du har, der prøver du altså at køre guld. Og derfor har jeg også tilføjet en lille fin Camilla Brink ørering, som jeg ved, du elsker Camilla Brink. Yeah. Og det her er bare sådan en god, simpel, flot ørering. Jeg synes, den er sådan lidt en statement, men den er meget simpel. Mm. Og jeg tror heller ikke, den er meget større end selve øreflippen. Det må være lidt samme vej. Ja, jeg føler, det er sådan en lille beautiful. Så har jeg selvfølgelig også sagt, at du skal have håret op i din bun. I min bun. Fordi det vil ikke være Emilie Malou uden sådan en sleek bun. Og jeg har både taget sådan lidt mere en formel bun, eller en lidt mere rå Olivia Rodrigo. Jamen, hvad kan du bedst lide? Jeg er til Olivias. Jamen, det kunne jeg prøve. Ja, jeg føler sådan, jeg havde den knold på min nusa-skydning. Så det er faktisk, du ramte. Altså, jeg har de øreringe i sølv, tror jeg. Og du har også de sko der? Ja, præcis. Ah. Prøv at tænke, at du har sådan taget udgangspunkt i de sko, og at jeg stadigvæk har dem. Det er fordi, jeg vidste bare. Hun kunne mærke det inde i hjertet. Make-up'en, synes jeg, at vi... jeg synes altid, du har en ret god party-make-up. Du er altid god til glow, du har altid en god bronzer og sådan noget. Og så har du altid gode glossy lips, og det vil jeg også tilføje til det her look. Mm. Men jeg kunne godt tænke mig lidt mere øjenskygge, lidt mere smukke eye for dig.
en eyeliner. Mm. Også fordi jeg tror, at det bare ville tone outfitet godt sammen. I og med kjolen er så pang, den er også lidt sommeragtig. Men også kommer de her sorte detaljer og en sort liner. Det tror jeg bare vil binde det virkelig pænt sammen. Rigtigt. Og jeg er helt imponeret. So this was my look. Okay, okay. Hvor er det godt. Hvad synes du sådan generelt? Kan du bruge noget af det, vi har restylet? Eller er det... Ja, jeg føler sådan, at... altså, hvad siger man? Som aldrig før, så tænker jeg virkelig over, om man kan bruge for eksempel en fin kjole. Kan man bruge den én gang, så er jeg sådan væk med dig. Ja, altså, det gider man ikke. Altså, den kjole, jeg havde på til nytår, købte jeg jo op til nytår, men jeg var sådan, det skal være en kjole, jeg også kan bruge efter nytår. Mm. Altså, jeg gider ikke at købe en eller anden paljet nytårskjole, som der bliver brugt én gang. Så der var jeg meget sådan, nu køber jeg en lækker kjole i god kvalitet, som jeg kan bruge til sommer, og jeg kan bruge til andre sådan arrangementer. Så det føler jeg sådan, jeg har tænkt vildt meget over. Kan du også huske min regel, jeg prøver at lære dig, men når du køber noget, så skal du lave 3 outfits jo, med det. Jo, det er jo seriøst genialt. Med alt man køber, føler jeg, man skal, altså der skal man tænke det. Og den er bare svær at gøre med formal wear. Ja, men den er ikke nemlig, umulig. Den er ikke umulig. Nej. Altså det kan man faktisk godt, synes jeg. Skoene har bare fået lov at leve, altså. Ja, det er fantastisk. Og jeg synes også, med mange kjoler kan man jo også have klipklapper på til, og altså sådan, man kan style det på så mange måder. Der synes jeg sådan, man skal tænke ud af boksen med sine kjoler. Og så købe nogen, man kan have længe. Altså, så det ikke bare en eller anden lille lortekjole. Så der, man nogle gange, så skal man heller ikke altså spare for meget på det. Jeg synes nej. Også, nu vil jeg så kigge alle de her forskellige kjoler igennem inden på vores, hvad vi har gemt inde på Thais og sådan noget. Der er meget, hvor det er i sådan i polyester eller sådan en lidt billig, altså ting, de her syntetiske materialer. Og det kan jo også være rigtig fedt, især til sådan noget formal wear. Men der kunne jeg bare i tanke om, at mit skab derhjemme, så har jeg faktisk rigtig meget, som er sådan i lidt tykkere kvalitet. Ja, nå, mit kort, mit, hvad hedder det? Der var ikke mere plads på kortet, så nu ved jeg ikke, om der er noget, der har rykket sig. Men vi var i gang med at snakke om alt muligt. Ja. Vi er i hvert fald bare blevet rigtig kloge af at leve. Ja, og så noget, jeg virkelig også føler, der er med kjoler, altså sådan, hvad siger man, sådan formelle kjoler, det er, altså sådan, det er så genialt at købe det brugt. Jeg røg langt ned i min Ganni-søgning, hvor jeg bare var sådan, nej, hvor jeg bliver fristet af ja, det her. Ja, der er så meget godt second hand. Ja. Altså, man kan virkelig, og man kan også lege kjoler, altså der er, ja, vi er blevet kloge. Ja, vi håber også, at I har fået et eller andet ud af det. Ja, og så er det bare sjovt sådan at tænke på, hvad man vil gøre i dag. Nu har vores stil jo selvfølgelig også udviklet sig, men vi vil køre den lidt mere, lidt mere lækkert og lidt mere... Med mere omtanke. Med mere omtanke. Husk, at I kan tjekke mig og Lues gallerliste inde på Thais, så kan I jo finde en masse lækkert til jeres galleroutfit, hvis I har en galla eller et andet fint arrangement, I skal til. Husk at tjekke Lues video. Så det kan I se, vigtigt. Hvordan hendes gala-outfit det så ud, og hvordan vi vil restyle det. Giv videoen et like. Giv videoen et like. Hvis I godt kunne lide det, gerne vil se flere restyling-videoer. Ja, det kan jo være, at vi lige skal fyre den her serie. Ja, det synes og jeg, bare, jeg synes, det kan noget. Ja, så må I sige til om I vil have, at vi skal restyle nogle andre ting, og hvad I kunne tænke, at vi skal restyle næste gang. Spændende, det kan jo være mange ting. Ej, vi har jo også alle mulige guldtuben-outfits, så jeg ved ikke hvad. Frygteligt! Man vil næsten ikke tænke på det. Eller mit Zulu-røde løbe-outfit med de røde bukser. Nej. Lue viser mig lidt super godt Zulu-outfit. Yes. Men tusind tak, fordi I så med. I må bare have det mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej hej! Hej.